Nu kommer der bølger. Og så er der nap. Jeg håber ikke, I bliver søsyge derhjemme i stuerne. Det er nordisk tun. Jeg har en svag fornemmelse af, at den unge mand har på billedet, han godt kan lide det. Han virker glad. Men det vil den gerne være. Det var vist den unge her Holm. Det er helt rigtig grejt. Det der, ikke også? Der er kun ét ord for det, der sker lige nu, og det er forløsning. Udløsning! Alle bådene står med nap. Ja, der er sågar et trippelhook op herovre bag ved Bo. Og jeg strippet! Og det er dejligt! Og klokken er 1 om natten i Nord-Norge. Og der er en knude midt på mit flueline. Og du er lige glad! Kæft, hvor er det vigtigt. Kæft, hvor er det vigtigt. Hvad kan den der Bo? Er du kraftedeme slut? It's all over with you, my friend. Det mener den ikke. Der kommer du her! Der er den største knude på min flueline. Ej. Har der heldigvis ikke nogen på. Jeg tager lige kameraet. Så er det norsk! Den er i båden! Hold kæft, hvor skønt. Min bagline den er nede på bunden af havet. Jeg tror, det er en døs. Min bagline den er nede på bunden af havet. Ja. Måske ikke helt sige, at det er en døs. Ej, hvor går den dybt, den her. Nu skal vi have røv mod røv hernede. Ej, nu er du kablet inde. Lige om lidt. Så kan du bare se den. Så er det stille. Så må du holde. Monster boss! Ej. Der! Hey, drenge, jeg har fanget en sej! Knap! Knap! Der. Der var i den masse. Hej. Dejligt. Skal vi lige have den gang igen? Ja, kom over i den. Tak for at drenge. Det har ikke gjort nogen her. Skal vi se her. Veje 3,9. Sådan der. Kæft, du frier.